producerer teknologier, der bruger energi, gerne måske bæredygtig energi. Det er en person, som sidder og rådgiver med energi og CO2-neutraliserer bygninger i det hele taget. Folk sparer nogle penge. Grønnere klima. Jeg synes, en af de gode ting med det her studie, det er, at vi lærer mange smarte teknikker til at implementere forskellige grønne løsninger. Den grønne omstilling for en energiteknolog er, at man kan hjælpe til med at rykke vores energiforbrug fra fossile brændsler over til vedvarende energikilder. På energiteknologuddannelsen lærer man at energieffektivisere. Man lærer at analysere energiforbrug i bygninger, i industriens processer, i landbruget og transportsektoren. Og til sidst lærer man også at udføre dem i form af entrepriseledelse. Det sjove ved energiteknologi, det er helt klart, at det er en praksisuddannelse. Det er ikke kun teori i et klasselokale, men du får faktisk fingrene i noget. Du lærer at komme ud og se på et ventilationssystem, hvor der er indblæsning og udsugning. Du lærer, hvordan en varmepumpe kan omdanne energi fra jorden til varme i dit hus. Og du lærer, hvordan energi fra solen lige pludselig kan lade din telefon op. Der er mange ting, der kan være svært ved uddannelsen. Det gælder om at være engageret, især i gruppearbejde. Både til prøver, men også normalt i timerne. Vi har en klasse med stor diversitet, og det kan være, at man har en masse gode idéer, men det er også vigtigt at lytte til andres idéer. Man skal være forberedt på, at det faktisk er mange fagligheder. Det er rigtig mange forskellige aspekter af byggeri og processer, der kommer i spil her. Og det skal man være åben over for, så man kan lære det. Jeg synes, stemningen her er meget professionel. Jeg synes, at man ofte sidder efter timerne og arbejder på de forskellige opgaver, fordi folk er engageret og har lyst til at gøre et godt stykke arbejde. Som energiteknolog bliver man uddannet som energirådgiver. En energirådgiver, som er efterspurgt i kommuner og stat og erhvervsliv. Og det er både i transport, det er landbrug, det er supermarkeder, det er store kontorlokaler, som alle sammen vil bruge lidt færre penge på deres energiregning. At være med til at reducere CO2-udslippet, det er faktisk et job med mening i.